og vi skal så... Nej, det er kun mig, der spiller, og han har løjser på iPad'en der. Ja, og så jeg så er næsten verdensmester til at spille. Nej, jeg er her. Nej, jeg er Nå, men vi skal så spille, og det tager så lige 8 måneder for at ringe færdigt. Nej, det gør det ikke. Jeg er jo bare fiser, det er jo altid fiser baller. Fiser baller. Jeg var der altid fiser baller. Au! Du har ham den fiser ballade, mand. Waka waka. Fy for satan. Du skal ikke skyde min ven. Jeg flækker rigtig her. Nej, du gør. Den er vildt, det er jo vanvittigt. Ikke mere. Men nu er jeg god. Nej, men det er starten. Nå ja. De flækker grin, dem der siger jeg bare. Nej, det må jeg da tro. Det er rigtigt. Du står bare hele tiden. Hey, stop din puppe. Tropper, du er irriterende. Tropper. Stop nu, Tropper. Flyt dig. Jeg kan ikke komme forbi dig. Nej, der skal altid så mange folk til. Men man kan aldrig komme forbi. Fordi den smukke, den skal altid først forbi. Og så dør man ikke. Når de gider gå. Gang. Yalla Bibi. Yalla Bibi, jeg er syg. Jeg er syg. Au! Han skudte mig! Det må man ikke. Man må ikke skyde andre. Det er ikke tilladt. Jeg griner. Vil gerne det der monster. Det er ikke tilladt, vel? Nej. Det er kun de gode, der er tilladt til at skyde de onde. Der havde han virkelig tilladt. Fordi jeg er god. Jeg er god. Jeg er sød og venlig. Og rar. Kys og knus til mig. Og hold så den iPad og grin. Den dør grin. Jeg så lige din mor på skærmen. Og så tropper han så virkelig. Som han altid er. Nu har han været tøj af grinestrøm. Han er helt sådan der. For han er bare så mærkelig. Han er en AK-47, dreng. Jeg ved godt, hvad han giver. Nogle gange så tisser han i sin mørkebukser. Hey, som om. Og så om selv. Du kan så. Nej, det gør det faktisk ikke. Ej, det er fise ballade, jeg laver. Nej! Det er ikke fise ballade. Det er Victor, der laver fise ballade. Fise ballade. Fise ballade. Fise ballade. Fis og ballade. Skægger. For du er mærkelig. Kokkeliky, kokkeliky. Bok. Så skal I se. Det er min Nej, kun skud den i, mand. Det kan ikke passe. Så skal der skydes nogen nu, da. Jeg kan ikke engang skyde 9 i MV3. Ej, hørte I det? Han kan ikke engang ikke skyde 1 i MV3, mand. Ja, som om. Shit, han er dårlig, mand. Det har jeg sgu ikke hørt ham sige. Nu har du. Ja, nu har jeg hørt det sige det. Ja, så har du også hørt det. Shit, han rullegun, mand. Han har rullegun. What? Jeg tror bare, han er lidt mærkelig nogle gange. Nogle gange siger han, Wally! Hvad er det? Nogle gange. Au! Kommer med rullegun. Han er ikke sød! Vi tager. Au. Au! Det er ikke mig, jeg ser på video, der dør. Og det vil jeg vide. 1 krone på.
Der er stoppet nu. Ja.